Der er cirka 75 millioner studenter, der er sådan 900 timers gradueret. Fordi det er vigtigt. Retten er en overraskelse. Ja. Det er helt sikkert. Men jeg kan love en ting. Der bliver masser af drys. Og det bliver ymerdrys, og det bliver mysli-drys, og det bliver chips. I den anledning har vi taget det fine klunses. En skål. Det er ikke en skål. Nej, det er sådan set et glas, men vi skal lave en skål. Jeg også lige. Den var hissis. Ja. Jeg er mere til drysseversionen her. Så du simpelthen drysser. Så meget som muligt. Det er ikke, ja. Og så siger vi, kan I glæde jer til den næste overraskelse, den dejlige mageret og de fantastiske dips. Det er rigtig godt. Det bliver Super. skål.